Drømmer du om virkelig at få gang i din oprydning og få ryddet op rundt omkring i dit hjem? Virkelig at få gjort noget ved alle de her bunker og stakke og fyldte skuffer, som du ved lige nu er i dit hjem. Det kan være lidt svært nogle gange at komme i gang, især når man er alene om det. Derfor har jeg lavet det kursus, der hedder Boost din oprydning, som er et 15 dage lang kursus, hvor at vi mødes 5 gange og rydder op sammen. Det vil sige, at vi mødes på Zoom. Du får udstukket en opgave, som du kan vælge at bruge, når du rydder op, eller du kan vælge at rydde op et sted, som lige nu er det, som virkelig kalder på din opmærksomhed. De her fælles oprydninger varer cirka 1,5 time. I den 1,5 time går vi fra skærmen 2 gange cirka 25 minutter, hvor at der bliver ryddet op. Vi mødes så imellem de her 2 oprydninger og taler om processen. Det kan være, at du har nogle spørgsmål, du rigtig gerne vil have svar på, eller at du har brug for noget inspiration til, hvordan at du kommer videre med din oprydning. Det, at man rydder op sammen med andre, giver en form for en samhørighed. Det er rart at vide, at man ikke er den eneste, der står med den her udfordring. Og det er også rart at kunne dele udfordringer med andre. Der ligger rigtig meget læring og også rigtig meget ro i at møde andre ligesindede, som er lige så udfordret, som du måske er. Udover de her 5 gange, vi mødes, så vil du hver dag i de her 15 dage modtage en mail, der er fyldt med inspiration, der også kan hjælpe dig videre. Du skal ikke se på de her 15 dage som 15 dage, hvor du skal rydde op hele tiden. Slet ikke. Kurset forløber sådan, at du i de 15 dage dagligt bliver motiveret og får masser af idéer til, hvordan du kan rydde op. Og har du lyst og energi og overskud og tid til at rydde op hver dag, så gør du det. Har du kun overskud til at rydde op de her 5 gange, hvor vi mødes, så er det det, du gør. Er der en eller flere af de her datoer, hvor du ikke har tid eller mulighed for at deltage, så bliver møderne optaget, så du kan se dem bagefter. Dog vil de her videoer, der er optaget af den her fælles oprydning, blive slettet 14 dage efter kurset afsluttes, sådan at de ikke ligger i systemet, men det gør de andre videoer, der ligger derinde. Du finder blandt andet inde i kurset også en beslutningsguide, som hjælper dig til at stille de her spørgsmål, som er vigtige at stille sig selv, når du rydder op. Det kan være lidt svært at finde ud af, hvad skal jeg gøre med den her ting? Hvad skal den her ting? Og i den her beslutningsguide, der får du hjælp til at stille de rigtige spørgsmål, så det bliver lettere for dig at finde det rigtige svar for dig. Kurset starter torsdag den 16. november, og der mødes vi om aftenen fra 19:30 til 21, hvor at vi rydder op sammen, og hvor vi ligesom kommer i gang med kurset. Men jeg håber, du har lyst til at deltage. Det koster 699 kroner at være med. Der er mulighed for at betale det i rater, så du ikke skal betale hele beløbet på én gang. Har du spørgsmål til kurset, så skriv endelig til mig på kontakt@oprydningskonsulenten.dk. Men jeg håber, at vi ses på det her kursus, så vil jeg gøre alt, hvad der står i min magt til at give dig et kæmpe boost i forhold til din oprydning, sådan at du virkelig får opstartet og kommer rigtig godt i gang. Tusind tak, fordi du lyttede med.